to dage med gratis koncerter på Nytorv og Domkirkepladsen i Viborg. Velkommen til Snapsind 2017. Igen i år kan du møde et stort udvalg af original- og kopiorkestre. Du kan for eksempel se Rosted og Kreuzfeldt. Kom tilfældigvis for Peter og de andre kopier. Almost AC/DC. De Herren. Halberg and Friends. Sandens bedste. Og som rosinen i pølseenden, Henning Stærk. Vi glæder os til at se dig til Snapsting 2017.